Mit navn er Lars Østergaard, og jeg arbejder hos NIAS. Jeg har været ansvarlig for at udarbejde miljøvurderingen af projektet og blandt grundlag for Marina City i samarbejde med Kolding Kommune og Kystdirektoratet. Jeg vil gerne give en introduktion til miljørapporten og de påvirkninger, vi kommer frem til, at projektet det kan medføre. Derefter så kan I selv dykke ned i materialet, hvis I har interesse i det. Det kommer alt sammen til at ligge på hjemmesiden under www.kolding.dk/plansager. Og vi viser også linket senere. Her ser vi en oversigt over de emner, som jeg vil komme ind på i præsentationen. Som punkt 1, så vil jeg komme ind på, hvorfor er der et miljøvurderingskrav, og hvem er myndighederne for det. Derefter så vil jeg sige noget om, hvordan er vi kommet frem til, hvilke emner, der skal indgå i miljørapporten. Som punkt 3, så vil jeg sige noget om rapportens struktur, opbygningen af rapporten og de bagvedliggende materialer. Og så bagefter til slut, så vil jeg give nogle eksempler på nogle vurderede emner og gå lidt mere i dybden på nogle emner, hvor vi har vurderet, at her kunne der blive tale om en væsentlig miljøpåvirkning. Og til allersidst, så er der en afrunding. Generelt så kan man sige, at lovgivningen kræver, at der skal foretages en miljøvurdering, når man laver planer for større projekter, som muligvis kan medføre det, man kalder en væsentlig miljøpåvirkning. Formålet med at lave en gennemført miljøvurdering, det er, at man får afdækket de mulige væsentlige miljøpåvirkninger, som et projekt kan medføre. Og når man så snakker om miljøpåvirkninger, så bruger man det, man kalder det brede miljøbegreb. Det betyder, at man for eksempel ikke bare alene vurderer på påvirkning af eksempelvis vand og natur, men også på de mere bløde værdier, f.eks. påvirkning af befolkningens udsigtsforhold eller eksisterende virksomheders drift eller fortsatte driftsmuligheder. Og ved at gennemføre en miljøvurdering, så får man i løbet af projektsperioden mulighed for at tilpasse projektet, hvis der er konstateret nogle større miljøpåvirkninger. Og på den måde så kan man opnå et miljøtilpasset projekt med færrest mulige miljøpåvirkninger. Et formål med miljøpåvirkningen er også, at man har et godt beslutningsgrundlag for politikerne og kystdirektoratet, når de skal tage endelig stilling til at meddele en tilladelse og vedtage plangrundlag for projektet. Så har vi en række myndigheder. Formelt set så er der to myndigheder på projektet og miljøvurderingsarbejdet. Og det skyldes, at kystdirektoratet er myndighed på anlæggende på søterritoriet. Det er opfyldt og de anlæg, der skal til for at gøre det. Og så skal Kolding Kommune give tilladelse til projektet på land og på de arealer, der bliver til nyt land efter opfyldelse. Samtidig så er Kolding Kommune også myndighed for lokalplanen og kommuneplantillægget og den miljøvurdering, der sker af plangrundlaget. Det betyder så også, at man har aftalt af Kolding Kommune at såkaldte koordinerende myndighed, og det betyder, at det er til Kolding Kommune, det er Kolding Kommune, der har drevet processen, og det er til Kolding Kommune, man kan sende sine bemærkninger til alle dele af projektet og til miljøvurderingen. Jeg lover jo at sige noget om, hvordan man har identificeret de emnerne til miljørapporten. Og i den indledende fase af miljøvurderingsprocessen, der sporede Kolding Kommune og Kystdirektoratet ind på, hvilke emner, der kunne forventes at få det, man kalder en væsentlig påvirkning, og hvilke emner, der ikke ville medføre en væsentlig påvirkning. Og nogen husker nok også, at der for et par år siden var en debatfase, hvor man kunne komme med forslag og idéer til projektet, og man kunne også komme med forslag emner, som skulle tages med i miljøvurderingen. Og resultatet af det indledende arbejde, det blev samlet i en såkaldt scoping, altså en afgrænsning af de emner, der skal behandles i miljørapporten. For de særligt interesserede, som kan huske, og som måske er kommet med input på det tidspunkt, der kan man kigge i bilag 4 til miljørapporten, og her er der redegjort for hele afgrænsningsprocessen. Jeg vil så springe til at sige lidt om, hvordan miljørapporten er opbygget, og hvordan værket er opbygget. Det er et relativt digert værk. Der er foretaget en meget grundig og tilbundsgående miljøvurdering af en meget lang række forhold. Og det er som sagt sket for at spotte uacceptable påvirkninger, så man kunne lave en projekttilpasning, og så man kunne stå tilbage med et projekt, der kunne medføre ganske få
væsentlige miljøpåvirkninger, som man ikke har været muligt at fjerne. Det samlede værk det består indledningsvis af et ikke-teknisk resumé. Det ligger i et kapitel 1. Og det er et godt sted at starte. I det ikke-teknisk resumé, der redegøres der i meget sådan relativt kort form for projektet og de afledte anlægsaktiviteter, der skal til for at realisere det. Og der er en sammenfattende konklusion på projektets miljøpåvirkninger. Der står også noget om, hvordan høringssvarene fra de første offentlighedsfaser de er indgået i processen og i vurderingen. Der er derudover en kort opsummering af de vurderinger, der er lavet i forbindelse med de enkelte miljøemner, og i den forbindelse så er der også redegjort for, hvordan påvirkningen er begrænset, og allersidst så er der et overblik over, hvilke miljøpåvirkninger der er afledt eller forbundet med de enkelte miljøemner. Og jeg kan så afsløre, at der er faktisk kun tale om tre miljøpåvirkninger til slut, hvor det ikke har været muligt at tilpasse projektet, sådan at man må konstatere, at der er det tale om det, man kalder en væsentlig miljøpåvirkning. Det kommer jeg tilbage til senere. Når man tykker sig igennem det ikke-tekniske resumé, så kan man tage sig en tur over i hovedrapporten. Og det er også et relativt stort værk. Det er et godt sted at gå hen, hvis man er interesseret i specifikke emner. Det rummer kapitlerne fra 2 til 20, og her i der ligger de detaljerede og tilbundsgående beskrivelser af for eksempel den proces, man har været igennem for at komme frem til den miljørapport, man har her. Det er projekt i detaljer, som lægges til grund for vurderingerne. Og der er en beskrivelse af vurderingerne af alternativer, som også er behandlet. Og så finder man de detaljerede vurderinger og redegørelser for forudsætninger og resultater inden for de enkelte miljøemner. Udover det resumé, det ikke teknisk resumé, og miljørapporten, så ligger der på hjemmesiden en lang række bilag. Og det må nok siges, at det er for de særligt interesserede langt hen ad vejen. Men i både ikke teknisk resumé, og i særdeleshed også igennem miljørapporten, der henvises der også på nogle tidspunkter til nogle bilag, hvor man kan have gavn af at se et kort, eller en projekttegning, eller en visualisering, eller nogle illustrationer i et større format, eller i en bedre opløsning. Så det er absolut også interessant at orientere sig i bilagene. Der ligger fx de foregående projektmateriale, de foregående debatoplæg, der er afgrænsning af miljøvurderinger, der er de omtalte projekttegninger, der er resultater af modelberegninger, f.eks. sedimentation og støj og sådan nogle andre tekniske ting. Og så ligger der nogle ansøgninger og nogle forslag til nogle afledte nødvendige tilladelser for at realisere projektet. Og det hele det ligger altså også på www.kolding.dk/plansager. Som jeg lovede, så er der set nærmere på en lang række mulige miljøpåvirkninger som følge af planerne og projektet. Og man kan nævne, at vi har været inde og kigge på landskab, udsigtsforhold, støj, vibrationer, luftkvalitet, eksisterende virksomheder og forhold til risikovirksomheder, trafik og klima, natur på land, international naturbeskyttelse, bølger og strøm og mulige ændringer af kystmorfologien, vandmiljøet i Koldingfjord, marine natur, rekreative forhold, råstoffer og ressourcer, og hvordan håndterer vi forurenet jord, og hvordan kommer vi af med uddybningsmaterialerne, og hvilke eller nogle f.eks. lysgener eller andre interne miljøkonflikter i Marine City, og også hvilken potentiel påvirkning kan der være af ejendomsværdier i området. Så påvirkning af, altså i forhold til alle emnerne, alle de her emner, er godt og grundigt belyst i miljørapporten. Der er foretaget miljøvurdering både i anlægsfasen, hvad koster det, når man skal anlægge det, og der er også foretaget miljøvurdering i driftsfasen, hvad koster det på miljøet, når Marina City er etableret og tingene drives. Og i langt de fleste tilfælde, så er der altså ikke konstateret væsentlig miljøpåvirkning. Eller også har det været muligt med projekttilpasninger, og komme derhen, at der ikke er nogen væsentlige miljøpåvirkninger længere. Der er dog to til tre påvirkninger, hvor der kan blive tale om en væsentlig påvirkning,
selvom projektet det er tilpasset igennem processen. Og det er altså påvirkning af landskab, udsigt og noget støj, altså for så vidt angår anlægsstøj. Men det er vigtigt at nævne, at det er altså kun i nærområdet, der er påvirkninger af landskabsoplevelser og udsigtsforhold. Og i forbindelse med støj, så er det kun støj fra uddybningsarbejder, som foretages uden for den almindelige dagperiode. På de sider, der kommer herefter, så vil jeg trække eksempler på det frem. Men samlet set, så kan man sige, at der er altså tale om et godt og vel miljøtilpasset projekt, hvor det lykkes at sikre, at vi kun får få væsentlige miljøpåvirkninger. Et eksempel, hvor der kan blive tale om væsentlig påvirkning, det er landskabsoplevelsen. Og det er, når man er helt tæt på marinesiden. Her har vi en før-situation, og her har vi en efter-situation. Billedet er taget fra Skamlingvejen og ud af Kolding Fjord ud mod Lillebælt. Og hvis man ser meget godt efter, så kan man se tårnene på Lillebæltsbroen derude. Landskabsoplevelsen, det er den måde, de store linjer og elementer i landskabet det opleves på. Og når vi så kommer i god afstand fra Marina City, så vil projektet falde i med landskabet. Men altså som sagt, når man kommer nærmere på, så vil elementer, der kommer til at fremstå tydeligt, og det vil komme til at udgøre et selvstændigt landskabselement, som kan påvirke oplevelsen af landskabet. Og det her det er altså et eksempel, set her, hvordan det kommer til at ske her fra Skamlingvejen. Der er også et eksempel, hvor man ikke har kunnet undgå en væsentlig påvirkning, og det er i forhold til udsigtsforholdene. Man kan sige, at landskab og udsigt eller visuelle forhold, kan man næsten sige, det er to sider af samme sag. Men altså, hvis man skal definere det, så er visuelle forhold eller udsigtsforhold, så, som de også kan betegne, så karakteriseres det ved det udsyn, man har, for eksempel har fra sit stuevindue eller sin have, eller når man er ude at køre på vejen her. Og igen, når vi kommer i god afstand fra Marina City, ja, så er Marina City ikke så stor og så synlig og dominerende i udsigten, og påvirkningen er derfor ikke stor. Men når man kommer nærmere på, inden for 2 kilometer for eksempel, så kommer elementerne til at fremstå tydeligere i udsigten, og de vil også komme til at dække over andre landskabselementer, så udsigten den ændres. Og her der ser vi så et eksempel på en før-situation og en efter-situation, hvor Marina City har lagt ind her i modellen. Og det er set fra krydset mellem Hegn og Vang i Tøl. Og her kan man sige, at udsigten den bliver ændret. Men det er også det, der er værd at bide mærke i, fordi det er jo ikke en blokeret udsigt. Det er i princippet en ændret udsigt. Man har ikke blokeret fuldstændig for vandfladen. Opbygningen af Marina City er lavet sådan, at der fortsat er kig igennem til vandet. Et andet eksempel på påvirkning af de visuelle forhold eller udsigtsforhold. Det er taget her fra Svineryggen eller Jens Holmsvej. Og her kan man så se, at man også er relativt tæt på det fremtidige Marina City. Men her vil man få en mindre ændring af udsigtsforholdene, fordi Marina City fremstår mindre dominerende landskab, mindre dominerende i landskabet. I kapitel 6, også i kapitel 5, men især i kapitel 6 i miljørapporten og i bilag 11 til miljørapporten, der kan man se en lang række forskellige eksempler på før- og eftersituationer, set fra en række punkter i større og mindre afstand fra Marina City, og det er en god idé at gå derhen og kigge, og i særdeleshed at kigge i bilag 11, fordi der har man visualiseringerne i et stort format og i en god opløsning. Et tredje eksempel, som jeg vil komme ind på i forbindelse med væsentlige miljøpåvirkninger, det er støj, og det er støj fra uddybningsarbejder i forbindelse med det fremtidige og udvidede havnebassin og sejlranden herude af, og nogle bundudskiftningsoperationer, man er nødt til at lave her. Der kan blive tale om en væsentlig påvirkning, og det kan der blive, hvis man når man arbejder uden for dagtimerne. Og dagtimerne, det er det, vi normalt siger, at det er fra 7 til 18 på hverdag og fra 7 til 14 på lørdag. Det er dyrt at foretage uddybninger, og omkostningerne til materialet er høje. Så det drejer sig altså om at udnytte materialet mest muligt.
Og det giver altså også behov for, at man laver uddybningsarbejder uden for dagtimerne. Hvis man gør det, så tager det cirka 2 måneder at uddybe området. Hvis man ikke kan uddybe uden for dagtimerne, så vil man derimod bruge op mod 5 måneder på at lave uddybningsarbejderne. Man kan sige, der er ikke fastsat en grænseværdi for uddybningsstøj. Men det giver god mening at støtte sig til de almindelige grænseværdier, som Kolding Kommune normalt bruger i forbindelse med anlægsarbejder, når man giver tilladelse til midlertidig overskridelse i forbindelse med anlægsarbejder. Og der er støjgrænsen på 40 dB uden for dagtimerne. For at lave den her modellering her, så er der regnet på et worst case, og der bruger man fuld drift på 2 maskiner, så i virkeligheden så kan der nok blive tale om mindre påvirkning end beregnet. Man ved heller ikke endnu, hvilken årstid man vil uddybe på, og man ved heller ikke præcis, om man så anvender en eller to fartøjer. Så støjen den kan altså meget vel blive mindre end det, der er beregnet og modelleret, og som fremgår her. I de områder, der er grønne nuancer, der er støjgrænserne overholdt. Støjgrænsen for aften, nat og weekends, den er overholdt. Hvorimod, når man så kommer bevæger sig ud i de gule, de brune og de orange områder, så har man en overskridelse af den vejledende støjgrænse. Det skal siges, at der hvor vi ligger på 40 dB, der er det noget, der kun vil være hørbart på en stille aften eller nat, hvor vinden er i den forkerte retning. Men der vil også kunne være uddybningsstøj på op til 55 dB i boliger, som ligger tættere på uddybningsområdet. Og der nærmer vi os et niveau, der kan sammenlignes med det, vi normalt accepterer som trafikstøj. Ja, det her det var en introduktion og en slags læsevejledning til det omfattende materiale i forbindelse med miljøvurderingen. Der er gennemført meget grundigt arbejde omkring miljøvurdering af en lang række emner, og det er lykkedes at tilpasse projektet undervejs langt hen ad vejen, så der kun er få emner, hvor der resterer en væsentlig miljøpåvirkning, som man ikke har kunnet tilpasse sig. Hvis der er bemærkninger eller spørgsmål, så husk, at du kan komme til ord ved at skrive til plansnabelag.kolding.dk, eller man kan møde op på Kom og Spørg mødet på Marinaen den 2. juni kl. 10-19. Det skal man lige huske at vende sig til. Så jeg siger tak for din tid.